Det er onsdag aften, og vi er klar med Diablo Bio. I dag er det den 13. december, og det passer meget godt til det, vi skal til nu, nemlig en uhyggelig affære. Kom indenfor. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Her i foyeren er der en masse af Diablos partnere klar. Johnny, du er for Training for Warriors. Hvad er det, I står for? Jamen, vi står for først og fremmest en masse rigtig god træning. Og så er det også meget mere end en træning. Det er jo et kanonfællesskab, vi har dernede. Hvor vi er jo rigtig gode til at støtte op om hinanden og bakke hinanden op alle sammen. Så der får man meget mere end bare et træningscenter. Får man en masse gode venner også samtidig med. Når man kører rundt i det sydfynske, ser man fra tid til anden en lille grøn bil med GF-forsikring på siden. Den holder her uden foran biografen, fordi normalt holder I jo ikke til her ved Scala, men derimod nede ved Føtex, hvor I har et stort kontor. Det er rigtigt. Det har vi. Vi ligger lige nede ved Føtex samme indgang, hvor vi har kontor og sidder tre rådgivere og en astrondør hver dag. Og med parkeringsplads lige inde ved døren, og vi sætter meget pris på, at kunderne kommer ind til os. Det vil vi rigtig gerne have. Her hos Solo Fitness finder vi Dexter, og der burde i virkeligheden være to mere af dig, fordi Solo Fitness er tre steder? Det er det simpelthen, ja. Vi har to centre i Svendborg, et nede på havnen, og så har vi et i midtbyen. Derudover har vi også et på Langeland. Masser af hold, rigtig fede hold og meget forskelligt, så der er til enhver smag. Ja. Det er Gourmetvejen, der står for boblerne her til vores Diablo Bio, og jeg tænker, I har vel en af de travleste tider på året lige nu? Ja, det har vi faktisk. Lige præcis den her uge er nok års travleste i det hele taget. Der er alle mand på dæk og pakke julegaver og hygge om folk nede i vores butik og simpelthen skænke ud af lækkerier. Så det er dejligt. Der sker en hel masse. I gør jeg rigtig meget i firmajulegaver. Meget af det løb er jo kørt sådan tidligere på året. Det handler om nu, det er julegaverne under træet og til dem, der altid er svært at finde julegaver til. Jeg ved, portvin, det er et stort hit. Ja, det er det. Det er det. Vi har meget portvin, og folk de efterspørger det, og det er i alle mulige prisgrupper og stilarter og så videre. Så skænker vi lidt ud nede i butikken en gang imellem, og der er stor efterspørgsel på det, det må vi sige. Og det smager jo også fantastisk, så det forstås jo egentlig godt. Her hos Power Fitness finder vi Simone. Og hvis jeg nu mødte dig på gaden, sådan en tilfældig onsdag, og spurgte, hvorfor skal man træne hos Power Fitness? Hvad vil du så svare? På grund af fællesskabet, 100%. Altså, når man kommer ned i Power, bliver man mødt af et super fantastisk personale. Altid smiler og glad. Altså, man kan sige, at folk tager ned i Power, simpelthen nogle gange bare for at snakke. Jamen, der er hjælp at hente. Folk er, jamen, det er et fedt fællesskab. Altså, også det der med, kommer du ned, har du aldrig haft trænet før? Jamen, vi har det hele. Altså, vi har unge mennesker, vi har ældre mennesker, vi har folk, der træner stærkmand, crossfit, vi har, jamen, bodybuilding. Altså, det er et center, der henvender sig til alle, uanset hvilken alder. Dina, hvad er det, du laver? Jeg laver pistol squats. Og hvorfor? Det er fordi, at vi har åbnet CrossFit nede ved Power og affilieret halvdelen. Og nu kan man komme til CrossFit i Svendborg. Tror du, jeg kan lære det? Ja. Tusind tak, fordi I kom her til Diablo Bio. Tillykke til alle vinderne. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.